Så har vundet Vuelta a España. Det har han her for nylig, og derfor så skal han selvfølgelig fejres her i Skive. Så er der simpelthen blomster fra en cykelrytter til en anden cykelrytter. Ja, tusind tak. Og der bliver allerede spået, at der skal en ny flise ned her lige om lidt, når Jonas Vingegaard, han også vinder Giro d'Italia. Kan du stå her? Hvis du tager fat heroppe, Jonas. Yes. Kan vi gøre sådan? Hvad siger du til den, Jonas? Jeg synes, den er rigtig fin. Så, tusind tak. Det er vel ikke så tosset at have sådan et par fliser her ved Rådhuset? Nej, det er det ikke. Det er dejligt. Og så er der jo plads til nogle flere. Og det går vi vel efter. Nu siger jeg godt nok vi. Det går du vel efter? Ja, det gør det. Det gør jeg da.